Tobias from Europe, 14.2. 20 kilograms barbell, 125 kilograms plate, 10 kilograms plate. $10 kilograms, 125. And I got 4 clamps on. Der er gået 40 sekunder. Der er gået 55. 1 minut er gået. Godt, Tobias. For lang pause. Men jo, Tobias. Han var ikke på træt. En 30. Der er gået 1:38. Det er det første, jeg så. Før gentagelse. Under 200. Jeg havde det lidt svært ved at styre tiden. Der er gået 1:55. Jeg tæller ned fra 10. 8. Du har 45 sekunder. 22. Jeg tæller ned for 10. Husk ikke at tage fat i barnet, inden jeg har sagt go. 30 sekunder. 20 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo. Kom så, Tobias. 3, 4, 5, 6, 7,
Godt, Tobias. Der er gået 35 sekunder. De er faktisk rimelig bløde, hvis man. Det er ofte op ting her også. 50 sekunder. Over til 4 mere. Et minut er gået. Ja, det er godt, Tobias. Tempo. 1 minut og 10 er gået. 4 mere, kom så. En 20 er gået. Halvanden minut igen. Godt så, Tobias. Bliv ved, Tobias. Bliv ved. Du kan godt. Fortsæt det. Fortsæt, Tobias. Ikke hold pause. Kom så. Kom så, Tobias. Kom nu, 3 mere, 3 mere. Kom så. Kom så, du har 56 sekunder. 4. Kom så, Tobias. 50 sekunder igen. 6. 7. 8. Lidt fart på, Tobias, her. 40 sekunder. Kom nu, 40 sekunder. Kom nu. 35. 30 sekunder. Igen. Kom nu. 20 sekunder. Kom så, Tobias. 15 sekunder, Tobias. Du har 15 sekunder. Kom nu, Tobias. Kom nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sådan. Godt. 8. 9. 10. Vi skal også få det ud af, at du kan nå, Tobias. Du bliver nødt til at hive det sidste ud af det. 15 sekunder er gået. 24 står. Men du har noget? Jeg har gjort. Kom nu, Tobias. Du bliver nødt til at hive det ud af dig. Godt, Tobias. Kom så, Tobias. Kig op. Væk på hælene og tag de reps. Sådan. Kom så, Tobias. 2. 3. Bliv ved, Tobias. Du bliver nødt til det. Du bliver nødt til det. Du laver den ikke igen. Kom. Kom nu, Tobias. Det er bare blod. 50 sekunder er gået. Fortsæt. 8. Kom med igen, Tobias. Du bliver nødt til det, Tobias. Kom nu. Kom nu, Tobias. 2 mere. Kom så. Du har 2 minutter igen. Kom så, David. 5 minutter til. Afsæt igen, David. 50 sekunder. Kom så, David. Der er 2. Få det ud af det, Tobias. Kom nu, Tobias. Bliv ved, bliv ved. Bliv ved, Tobias. Du bliver nødt til at blive ved. Kom nu, Tobias. Jo, du bliver nødt til at blive ved, Tobias. Du bliver nødt til at få de reps ud af det. Du har halvandet minut igen. Kom så, David. Kom nu, Tobias. 3. 4. Op igen. 20 sekunder. Godt nå det her. Kom nu. Kom nu, Tobias. Du kan det godt. 6. 7. Stærkt, Tobias. Kør det sidste. Kom nu. Kom nu, Tobias. Kom nu. Du har 1 minut igen. Kom nu, Tobias. 1 minut. Jeg tæller ned for 10. Få nu de sidste reps brugt. Du laver den ikke igen, Tobias. Kom nu. Kom så, Tobias. 45 sekunder.
Kom så. Kom nu, Tobias. Kom nu, Tobias. Ja, det er godt. Kom så. Halv minut. Tobias. Kom Halv så. minut. Halv minut. Kom nu, det sidste rap, Tobias. Du får den ikke igen. Kom nu, lad være med det vand der. Kom nu, du har 20 sekunder. Kom så, Tobias. Kom nu. Kom nu, Tobias. Du bliver nødt til at køre dem. Du bliver nødt til at køre dem. Bliv ved, Tobias. Op igen, op igen, op igen, op igen. 10, Kom nu. 9, 8, 7, 6, 5, En til, kom nu. En til. 2, En mere. 1. Stærk, Tobias. Godt, Tobias. Stopper den selv, eller hvad?